Jeg valgte græsk-latin, fordi at jeg er utrolig interesseret i sprog, og det har jeg altid været. Og så er det bare super fedt at kunne læse det græske sprog og forstå, eller læse Platons tekster, f.eks. de originale tekster. De bliver gode til at selvfølgelig begå sig på engelsk, og det har de helt sikkert brug for, når de kommer ud. Arbejdet med de klassiske sprog giver stor sproglig forståelse. Det giver stor studiekompetence, fordi man arbejder systematisk for at få noget som helst ud af sprogene. Vi vil rigtig gerne have, at eleverne bliver gode til at kommunikere på de her sprog, til at forstå andre menneskers måde at tale og gebærde sig på, at de bliver gode til at møde andre kulturer. Der er rigtig mange forskellige personligheder i klassen, og derfor er det en rigtig interessant undervisning, man har, fordi alle har noget at bidrage med. Og det er altid interessant at høre, hvad de andre har at fortælle, fordi de har måske et synsvinkel på situationen, som man aldrig selv havde tænkt på. Men man beskæftiger sig også med den spanske historie. Det giver faktisk det hele, alt det jeg gerne vil, både historie og sprog, i én studieretning. Og et bærende element er, at man altid perspektiverer til nutiden, så vi har altid aktualitet med i forhold til, hvorfor skal vi sidde og læse gamle tekster med henblik på at forstå os selv i dag. Linguam Latinam Studio